Nu er vi lige rykket nord for vores skovsavannevoliere og kigger på vores perlehøns herinde. Den gruppe, vi har her, det er en gruppe bestående af 4 voksne dyr, og så har vi så 8 ungfugle fra tidligere avl her i år. Og planen med dem, det er, at de skal ud på vores savanne at gå. Og det er en længere proces, når man skal få dyrene ud under helt åben himmel. Så de har de første lange stykke tid, de har gået her, så er de altså gået ind i stallen indenfor og vendt sig til, at det var der, der er foder, og der er vand, og der er varme, og alt det, der skal være. Når de så har vendt sig til at være ind i stallen, så har vi åbnet for den sluse, som man ikke kan se herfra, men man kan se, at der er sådan et lille bitte stendige, og op ad stendiget, der er altså en sluse. Når man så er sikker på, at de har vendt sig til stallen, så lukker man dem ud i deres, hvad kan man kalde det, deres baghave, så at sige. Og det er altså det område, vi kan se her med net på. Og her har de så gået i en halvanden måneds tid og vendt sig til, at det hører til deres hjem. Så de har altså både deres faste base indenfor, og så deres baghave herude til. Næste step, det er så at få dem ud på savannen. Og os i fugleafdelingen er rimelig sikre på, at de har forstået det her med den sluse, der er herinde med timer på og sådan nogle ting. Nu skal vi så bare være sikre på, at de kommer tilbage igen og sover om natten, når de kommer ud under åben himmel. Og så er vi altså øvet, at hver gang vi kaster melorm, så bliver der efterfulgt at pres på et pivdyr. Og nu vil jeg lige prøve at demonstrere, hvad vi har gjort. Og så kan I også se, at de rent faktisk responderer positivt på det. Nu bliver det slet ikke bange, fordi Lasse han kom frem, men nu prøver jeg lige at kalde på dem igen. Og så er de faktisk på plads. Og så kan vi kaste nogle mail om til dem. Og det er altså det her, der er ideen med pivdyret. Det er, hvis de går på den anden side af savannen, så kan vi kalde på dem og være sikre på, at de kommer ind i deres stald.